Hejsa folkens. Det her det bliver så en miniserie, der kommer til at handle om computer og sådan noget der. Fordi jeg skal have en ny computer. Så der kommer til at blive nogle gaming videoer i fremtiden forhåbentlig. Det er starten. Det er så nok lidt kedeligt. Det er bare et HDMI-kabel her. Ja. Yeah. Så den vil vi pakke ud. Sådan der. Hvor er det her med skraldespand? Vi har det jo her. Op med den. Sådan der. Så fik vi det op. Og det er nemlig ret smart, det her HDMI-kabel. Fordi... fordi det kan... prøver vi lige at tage det ud her. Grunden til, det er smart, det er fordi, at... der er nok lidt dårligt lys, men... Det kan buksen her. Så man kan have det sådan her. Altså, skævt. Og det er jo meget smart, hvis en tv det sidder sådan her. Altså, sådan her, ikke? Så skal det sidde sådan der. Det er jo meget smart. Hvor langt det er? Ja... 2 meter eller halvanden, der står. På den her, der står 1,5 meter. Og på den her, der står 2 meter. Tror jeg. Så det ved jeg ikke. Men ja. Vi kan lige prøve at pakke den ud af den her. En af de her. Sådan der. Har vi det her? Jeg tror, det er 1,5 meter. Det vil jeg gætte på. Men ja. Det var jo så, man kan sige, første del af ting til min computer. Unboxing af mit A1 HDMI-kabel. Det var måske ikke det mest spændende, men ja. Yeah. Sådan er det. HDMI-kabel skal der også til. Så ja. Og som sagt vil jeg nok lave det til en lille kort serie. Der kommer bare til at handle om computer og sådan noget. Så yes. Håber I vil følge med. Ja. Og så vil vi bare sige see ya. Og vi ses bare til næste computervideo. Peace out. See ya.